Efter grillen så har vi fået skiftet farven i lygterne, som der er nok noget af det fedeste på BMW'en indtil videre. Det er, hvordan man har skiftet, eller hvordan vi har skiftet farven på lygten. Og prøv at se her, når jeg nu trykker på at låse op på den, så prøv at se, hvordan den går hen og bliver gul. De her, sådan som der er her, de er gule i stedet for hvide. Og det gør, at det er det helt rigtige. Laserlyset kommer også mere til sin rettighed, synes jeg, når det gule kommer frem. Jeg slukkede den så lige igen med den, men jeg kan prøve at tænde på den igen. Og så når lyset det kommer frem, bum, kommer den op med det her gule. I mørke, der ser det endnu bedre ud. Ikke? Men det er noget af det fedeste, hvordan de her sådan, lys det kommer frem. Det er spændende at se, om man kan se det på kameraet. Fordi det er noget LED, så det gør et eller andet sjovt, når man optager med kameraet. Jeg prøver lige at tænde på den igen. Hvordan det her sådan, lys det kommer frem. Om man kan se det. Men det er det fedeste lys. I stedet for den hvide på laseren. Det er jo kørelyset, som der er her. Så det her er sådan gule, der kommer frem her. Sådan, det passer skide godt til farven. Og det passer rigtig godt til laserlyset. Så det er nok noget af det flotteste. Spørgsmålet om, hvor lang tid man kan have det på. I forhold til om der er nogen, der skulle komme og sige noget omkring, at det må man ikke, eller noget af den stil. Må vi se.